Filmer du? Okay. What's up, guys? Der er ingenting. Today we are gonna on the blackout jug. You cannot see it, but we are gonna put some other trim feathers in it. Vi står her today med MT Tuning og kringeltuning. Sultuning. Jeg vil lige kickstarter skjold af din fucking nød. Herovre står der den værste bunkelov. Værste bunkelov. Så jeg har faktisk haft en YouTube-kanal før. Har du? Jeg var sådan en lille munkebrød. Shout out til Booster på det her. Shit. Du sagde sgu lige, den var god, din fed. Shout out til min Faxi Kondi, der holder telefonen. Kom du lidt, gutters? Nej, jeg er lige fandet på YouTube. Jeg viser sin butt cheeks. Ej, lad være, det er Matas, vores very gavmilde. En bot som Big Over fra Netto. Kom du lidt, gutter? Han har et det hele, men det er ikke problem. I dag har MT Tuning ikke tænkt sig at være med. Han sidder bare herovre i siden og glor. Så det er fordi vi mobber ham. Som I nok kan huske i går, så skiftede vi Rimskiver! Skider i bukserne. Nu bliver du bandet på YouTube. Mommy, Beatrice! Så bliver jeg bandet. Status er, at Matas han godt tænke sig at skille botten ad, så den er bare still, så den kan males. Eller stille kan males. Fri, fordi hvis du kommer lige lidt tættere på, så kan du se, at efter et lort, så skifter lidt ting her. Lidt ting der. Du kan lige vise lygten her. Lygten, ja der. Det var ikke særlig gejl. Og Kasper han er bare fat herovre. Han er bare fat herovre. Og så styrer den bliver også skæv. Det kan de jo ikke se, men okay, ja. Lidt smæk, gas. Det er helt frisk forgaffel, men den bliver skæv. Så det er lidt træls. Og Kasper, hvordan går det herovre? Jeg skal lige have et batteri. Hvor en fuck det så lige er blevet af. Jeg har den her, det er din Kom nu med det, din fucking man. Jeg går væk. Der er beef, kom nu lidt, gutters. Der går gang her, kom nu lidt. Ude på linsen, som det kan jeg ikke. Okay, det gør vi ikke, kan jeg mærke. Åbenbart. Jeg kan ikke zoome mere ud, godt også. Det var ærgerligt. Nå, vi giver lige status, når Kickstarter-skjold det af. Okay, guys, jeg er ikke sådan nogen fucking de andre, så jeg kan faktisk godt lige finde ud af film, når det skal filmes. Og status er, at Kickstarter-skjold er kommet af, og nu skal vi lige have koblingsklokken, og så koblingen af. Og Matas, han har fundet ud af, at de der fucking trimfjeder, de sidder i hans gamle kobling, den fucking mongol. Så dem skal han lige have pillet ud af den. Er der nogen, der er interesseret i en 14K udstødning? Power Rap, så den er klar til det. Kobling og koblingsklokke til hot. Ja, kom nu lidt, gutters. Køb det, fucking sponsorere lidt. Ophæng til hot. Nej, det er ikke til salg. Nej, det er til salg. I må få den her krumtop, helt gratis. Okay, fair nok, fair nok. Jeg tror, Kasper, han... Det går fremad for Kasper. Han har faktisk lige fået koblingsklokke. Ja, kom nu lidt, gutters. Men nej, det sagde du sgu da i sidste video. Men konklusionen for sidste video, det var jo, at remmen var for lille. Så vi får ikke den samme effekt, som vi egentlig ville have normalt have fået, hvis vi har haft en større rem på OR-remskiven. Han bestiller lige om lidt rem og OR. Men det koster fucking 400 kroner. Christmas! Christmas! Jeg mærker, fordi jeg lige er lidt autist, så skal jeg lige edge gassen. Ja, skal lige. Lad min gas være! Skal du ikke bestemme, Kasper? Ejer den? Nej, det er jeg. Nu er Kasper. Kunne I tænke jer at købe det stempel her? Skriv til Axel på Instagram. Nej, ikke Instagram. Det fejler ingenting. Det er nypoleret det hele. Bare køb det. Så nu vender vi lige tilbage, når det er, at... Ja, det ved jeg sgu ikke. Når de ikke lugter så meget sved, som det gør lige for... Status er, at det går helt amok herovre. Vi skal ikke have koblingen i fjeset. Blikken af nu. Kom lidt. Så det... Jeg giver ham noget sweep. Det skal ikke gå over mig. Uden så no. Mere kok. Der var mere kok. Okay. Nej. Kok. Holder vi? Okay. Som I se, så er der jo blevet frisk i går. Kom nu lidt, gutters. Tak. Man kan se, hvor den er gået på. Det går stadig på, Matas. No. Nej, det gør det ikke. Jo, det gør den. Det er bare en illusion. Det er ikke en illusion, det er Det er ikke live. det Jeg mærker, at vi skal æde lidt mere væk herfra. Hvem har skidt? Jeg skal stoppe videoen. Hvad fuck laver min filter der? Vi vender lige tilbage, når der rent faktisk sker noget spændende, ikke? Jeg skal lige have batteri først. Hvor er batteriet henne? Der ligger en plads med den der slipeffekt. Prøv lige at gætte, hvad der sidder på den her. Der sidder standard udstilling på. Vender vi tilbage, når Matas butt bliver større. Kom nu lidt. Jeg har lige brugt mods. Jeg har moddet machine gunnen. Er du klar? Det er rapid fire.
Hvad laver du? Nej. Så er det æder en kanelsnegl fra Kanelsnegl? Ja. Har du et problem? Ja. Jeg har faktisk lidt faktisk i kondi. Nej, det har du ikke. Jo. Der. Jeg har sgu selv købt. Shut the fuck up. Fuck, det smager. Det er 10 gange nemmere, hvis koblingen bevæger sig imens. Det er den. Kanel. Med konul, snart. Konul! Okay, jeg fik lige at vide, at jeg filmede forkert, så nu prøver jeg lige igen. Status det er, at vi har fået de gule trimfjeder ud af Matas' kobling. Og vi har fået Kaspers kobling af, som så skal have de nye trimfjeder i. Kom nu lidt, gutter. Så vi vender lige tilbage, når vi har fået de gule trimfjeder over i Kaspers kobling. Okay, status er, at vi har faktisk fået trimfjederne i koblingen nogenlunde. Passer ikke til koblingen, men det er lige meget. Vi giver ikke en fuck. Kom nu lidt, gutters. Så nu skal de i jakken, og så skal vi ud og se, om den rykker butthole. Vi kommer med backwheel-videoer, måske. Så vi stiller hjelm her. Så backbreak. Jeg skal nok køre baghjul. Når det ikke sidst. Nej, Mathis, du skal ikke komme baghjul. Ham der, han er vældet bagover 3 gange inden for 13 timer. Sidste ende, så kørte jeg lige bag ved ham, så fuldstændig knuste han hans kebab, fordi han lette ovenpå. Men vi kan smide nogle klip ind der. Boutiques. Prøv lige at kigge. Nej, gå væk. Nej, kom til. Baggrams. Så når man trykker den ind, så bliver den der, hvor den er. Kom nu lidt. Jamen status er nu, at vi skal have kobling på igen. Med de gule trimfjederne her. Skal vi her? Okay, det der. Kom nu lidt. Prøv lige at dækket. De er fucking løgn. Det er fucking nej! Nej! De er helt fucking nye, mand. Åh, sømmen det dæk. Kom nu lidt, gutter også. Fucking lort, mand. Ej, fuck, det er så frisk og glide. Ej! Oh no. Fuck dig! Hvad har vi lavet så? Vi Det her fucking gejl lilleløbhjul her. Ja. Vi har skiftet trimfjeder. Og så har vi nu været ude at teste. Jeg har fået 100 kubik 20 fast på mit lilleløbhjul. Luk røven. Den rækker rigtig godt. Jeg Han går et backwheel på det. får I også lidt med på Men tak. Men tak, jeg kan bare ud ham der. Han er en bedst røv. Prøv lige at komme herover, din fat du starter nu, så kan du klar, hvorfor jeg ikke tør at lægge 12 for klokken. Prøv at se, det her det er det bagbåndsfjerde, man gør. Der sker ikke noget, når du trykker på den. Prøv at trække den, prøv at trække den. Det er det. Og sådan fungerer den ikke, når man kører. For Kasper har været bedst. Jeg tror, der er et gods, men han kommer igen. En gang så filmer vi, hvis det gav frem på elløbhjul. Ikke noget strøm på mit elløbhjul. Ikke med stream! Der er lidt til. Der er ikke nogen køkker! Den hopper bare. Der er ikke nogen køkker! Skål, rasler af. Nu gider vi ikke mere for i dag. Kringle tog hjem. What the fuck? Det er som om min arm den går sådan indad. Fuck hvor gay. Ej, for helvede. Slap nu af. Fucking ned. Så nu kommer der lidt videos af backwheel. Ja. Og det var part 2. Jeg ved ikke, hvad vi skal næste gang. Nej. Det finder vi ud af. Yes. Outro. Tak for i dag igen. Prøv at se efter det her. Nej, jeg skal over. Okay, nu skrider vi.